Så sæt du bare låg på. Og det er noget, der skal gå tjep, det her. Det skal gå tjep, ja. Det skal det. Sådan. Og i der. Og låg på. Lidt højere op. Og så vender ret så lidt tilbage. Jeg tror, vi er ved at der, ikke? Jo. Ikke meget plads. Jo. Så skal den tørre. Ja. Over på risten derover, som sprosserne. Og så til hest med din. Så er det den anden derovre. Så er det noget, jeg skal hjælpe med? Ja, det er der sådan set. Vi skal have banket en kile lige der. Sådan. Så bukker vi lige så stille her. Sætter en pløk i. Der. Kile lige der. Væk. Pløk i. Kile lige der. Sådan. Det var jo fint. Sådan. Det var jo fint. Natten over. Natten over? Ja, den ligger her tør, så ja. Åbner sig lidt, men vi kan godt presse den i form. Ja, ja. Så det er perfekt. Jeg tror, der har været dramatik på i nat. Tak skal du have. Her klokken næsten 24 i nat opdagede jeg pludselig, at der var 80 grader, og det hele var faktisk ved at brænde af, Michael. Ja. Nå, det går nok. Det går ikke også? Jo, det gør det. Nå, vi skal jo se i gang. Ja. Michael, vi skal have afkortet dine sprosser. Ja. Så dem skal vi gå og sæve ud nu her. Og så skal vi bore huller bagefter. Hvis du sætter en streg der, du tager saven. Ja. Ikke også? Og så kan du gå og sæve. Nej, tak, hvis det... Nej. Okay, ikke? Vi sætter fingrene der. Sådan, så saver du der. Så langt skal sprosserne være. Godt. Nu skal vi lige se, årene den her vej, årene går, overringen går den her vej, så du skal lægge et snit ind her. Og så lige trække den lidt der. Får vi ligesom en lille modhage. Hvad siger det? Sådan. I kinden der. Så den har svært ved at... Undskyld. Den træk sig ud. Sådan. Ja, var det ikke svært? Jo, det var det. Og om på modsat side. Ja, ej, det må du undskylde. Det kan jeg ikke spore. Så kan vi nemlig bruge vatterpasset igen. Så er vi klar. Hold. Og skru tilbage. Rack. Sådan. Så kom du med her, Michael, så prøv, så kan vi faktisk klar til at samle dine sider her. Yes. Det er den her. Det der er et hul i der. Yes. Ikke også? Som gør, at vi ikke beskadiger tappen her, når du banker i. Og lige så forsigtigt banker du den så i. Lige så forsigtigt. Mm. Godt. Se, her har vi lidt et problem, fordi den går faktisk lidt for løs i. Så tager vi lige en spån. Sådan en skal man have en til blødere. Den her går. Se, så kan vi lige, fordi at bordet har svinget en anelse, da vi drejer den. Så den kommer altså ikke, den passer ikke helt, som den skulle gøre. Så vi redder det ved at sætte en spån i, ved at banke en spån med ned. Du prøver. Skal lige have hatten på her. Sådan, det er fint. Sådan, og så slikker vi lige spånen af her. Godt. Så er du klar til at få et sæde på. Yes. Og der kan du jo enten sætte søgræs på. Der er noget søgræs. Eller også så kunne du sætte noget, sådan noget jord på. Se, jeg har noget hørkjord, som vi kan flette på her. Men det er op til dig, hvad du synes. Jord. Jord? Nej, jord. Jord, ja. Men det gør vi så. Rigtige danske kramper til den rigtige pris. Det må være det, vi skal bruge.
sådan. Så får du hurtigt over her. Fordi vi skal på et tidspunkt lægge, have fyldt det her pudevår, som vi har været inde og hugge. Ej, det, er det mit pude? Det er det også. Ej, vil I nok det? Det er mange, du er nødt til at ofre. Nå. Og det skal ind imellem som polstring her. Ind imellem her. Når vi når lidt hen, så skal vi lige holde en pause, og så skal vi have samlet nogle spåner, og så skal de ind og ligge her imellem. Så må det være nok. Sådan, så hvis du fylder lidt i her, det er ikke så voldsomt meget. Det skal ligge i som en polstring. Sådan, det er mere end rigeligt, tror jeg. Det er mere rigeligt. Det er mere rigeligt. Godt, Michael. Tag ved. Kom så. På dine små fingre. Ja. Jo. Se, nu er det. Vi skal bruge kniven måske. For lige at åbne. Sådan der. Kommer den der. Nu holder jeg kniven, så trækker du ikke også igennem. Og så skal den... Flot! Skal du lige op og sidde? Kom så op. Jeg tror lige, I løfter en gang. Sådan. Færdig! Det var der. 10 minutter? Ja. Nå, så skal vi have... Hvad skulle du have? 1,32. Det handler om nu, det er at få overført målene herfra, hvor vi skal bore fra det gamle stolben til det nye stolben. Ja, altså de huller, der skal bores ind. De huller, der skal bores ind. Hvor de her passer ind i. Ja. Hele vejen herned. Så der tager du tusen, og så tager du på øjemål og fører det så det, den spros der skal føres ned. Der. Sådan. Og vi har et vatterpas på, som gør, at vi kan holde tingene i vatter. Vi har en dybde her, som angiver. Og det er et 18 mm bord. Det er et 18 mm bord, det her. Så nu sætter du det i. Er det en prik? Ja, det er en prik. Du sagde jo ikke, at skulle lave en større. Ja. Og så ved du lige præcis, hvor du skal ramme, ikke? Jo, der. Sådan. Og så kigger du på vatterpasset. Sådan. Ja. Jeg kan ikke rette den ud. Kan jeg det? Ikke spor. Hvad gør vi så? Så bliver det sådan. Sådan. Skal vi stoppe der? Den er lige. Det var godt. Det var godt, du. Og vi skal lige have samme stolen før, at... Vi smækker det i noget sort plastik. Sådan. Det kan vi leve med. Det er godt. Sådan her. Så skal vi have den anden ben. Altså, nogen fabrik får vi aldrig lavet, vi to i hvert fald. Det kan jeg da. Ups. Den vipper her ikke også? Mm-hmm. Og den vipper over på det modstående ben herover også. Sådan der. Og så skal vi lige sådan. Have... Vi skal lige se, om den er i vatter. Yes! Det er det. Den her vej. Skal vi lige se, om den har samme højde? Jeg tror, den er højere. Skal den også være? Du bemærker vel, at den ikke vipper, ikke? Se. Det er... Det passer meget godt. Ja. Og den vipper ikke. Ikke spor. Sådan. Ja. Jeg har lige...
Nå, du vil give den noget patinering. Jeg kunne godt tænke mig at prøve, selvom jeg ikke glæder mig til at se. Om det er noget, man gør. Men jeg kunne godt tænke mig at prøve at lege lidt med den der idé. Ja. Ikke så meget, men så meget. Ja. Er det ikke hver anden gang? Nej, det er det fuldstændig samme, du gør hver gang. Så skal den over. Over? Ja. Og så skal den ind i midten, ja. Og så skal den rundt her. Over. Se, der er den svag, ikke? Jo. Der skal du passe på med de her stramme. Ja, det er nemlig det her, den er gal. Sådan. Og det er vi... Ja, der er du nødt til lige at skære den over, og så lave en øvning her. Herhen laver vi øvninger, ikke? Ja, det kan vi godt gøre der, ja. Er den færdig? Så skal vi sammenligne dem. Ej, nu skal du skal lige sætte dig ind. Skal vi lige prøve? Den er bedre end den der. Hældningen er bedre faktisk. Den har en lille smule mere hældning på. Ja. Men, ægte kopi, næsten. En ægte kopi. Det er godt guidet, Peter. Om lidt er Nej Nielsen.